nye factory outlet kommer jo også til at betyde en masse for vores bykerne, fordi det er klart, at der er selvfølgelig en vis konkurrence mellem storcenter og bykerne, men den gamle bykerne er altså stadigvæk også min bykerne. Jeg er født i den her by, jeg har boet nede og brugt bykernen og gør det stadigvæk meget gerne. Så derfor det, at der skal flere mennesker ind, der skal være et flow, der skal være mere liv i bykernen, både i forretningslivet, så kommer der også mere liv i, for den sags skyld, i værtshuslivet eller i cafélivet. Og det tror jeg virkelig kommer til at betyde noget for os alle sammen, og også for Kolding. Så får vi den store markedsplads, som både består af bymidten og også af vores storcenter. Og så er jeg selvfølgelig også glad for at kunne sige, at vi har stadigvæk en god folkeskole, og vi har investeret mange penge i, at det skal være en ordentlig, moderne, velholdt folkeskole. Og det skal det altså fortsætte. Så selvom vi lige er nødt til at bremse op i et par år, så er det ikke sådan, at det her det nu er langt nede i divisionen. Nej, vi er stadigvæk pænt med op i front. Så det er også dejligt. Og så selvfølgelig hele det ældreområde. Herregud, man kan jo også se på mig, jeg er jo også ved at komme. Jeg har fået valgret til ældrerådet. Så jeg ved også godt, at der er mennesker, der er bekymrede for, om de nu kan få fornøden hjælp, når de bliver gamle. Og det kan de. Selvfølgelig kan de det. Men det er også klart, at der er nogle ting, vi måske skal tage os lidt mere selv af, når godt vi kan. Så bliver der nemlig også råd til, at dem, der har allermest behov for det, at de så også får den fornødne hjælp, når de har behov for den. Det er sådan nogle ting, der gør mig glad, at jeg kan være med til også at sikre det, at skubbe til vognen, så den kører i den rigtige retning. Jeg håber selvfølgelig, at jeg får lov til at fortsætte som borgmester. For jeg synes, der stadigvæk er mange ting, jeg gerne vil være med til at skubbe i den rigtige retning, og som jeg også kan bidrage med. Jeg har en vis erfaring også for et bredt samarbejde i byrådet, og det er det, jeg vil lægge til grund for, at byen skal videre. Hele kommunen skal videre på det grundlag. Fordi det er vigtigt, at vi mange nok om at træffe beslutninger, så får flest muligt også ejerskab af det.